Normalt er det primært socialister, der står og brokker sig over, at de får for lidt i efterløn, eller den offentlige service bliver forringet. Men i dag, der er det slut! I 2010 var året, hvor statsunderskuddet kom op på 85 milliarder danske kroner. Det er Danmarks rekorden, som ikke engang Anker Jørgensen formåede at slå. I Venstres Ungdom mener vi, at det land, der tror, det er færdigudviklet, er mere færdigudviklet. Mange danskere har den opfattelse, at fordi vi leger med modellervoks i 3. og 4. klasse, jamen så er vi verdens mest kreative mennesker, og vi sætter alle vores institutter ned til Kina, som så laver det hårde arbejde, og vi kan sidde og være kreative op i Danmark. Den tid, den er forbi. Hvis ikke vi forandrer os selv, så skal verden nok sørge for at forandre os. Efterlønnen rammer lige ned i det, der er de to største udfordringer for Danmark, nemlig at få flere ud på arbejdsmarkedet og at sænke det offentlige forbrug. Derfor er det så vigtigt, at vi sætter reformer på dagsordenen. Det er så vigtigt, at vi får gjort noget ved det så hurtigt som muligt. Derfor er reformbehov nu på gaden. Vi er en bred koalition af unge mennesker, der mener, at vi skal forandre os, og vi er klar til at slås for vores synspunkter.